Efter 60 bliver du ikke gammel på grund af alderen din. Du bliver gammel, fordi kroppen din hvert eneste år i stilhed mister muskelmasse, balance og evnen til at beskytte sig selv. Vidste du dette? Forskning viser, at voksne efter fyldte 60 år kan miste op til 1-2% af muskelmassen hvert år, selvom de går tur hver dag. Så her er det virkelige spørgsmålet. Hvorfor kan nogle mennesker i 70 og 80 årene fortsat rejse sig let, gå trygt i trapper og leve selvstændigt, mens andre bliver trægere, svagere og mere afhængige for hvert år? Du har sandsynligvis blivet fortalt. Bare gå mere. Men hvad om det bare gå? Ikke stopper aldringen slik du blev lovet. I denne videoen har forskere identificeret bare 3 øvelser, som kan bremse og i nogle tilfælde delvis reversere den fysiske aldringsprocessen efter 60. Og den sidste øvelsen er en øvelse mange lejere mener betyder mere end antialdringspiller. Før vi begynder, kommenter alderen din og hvor du ser fra. Fordi hvordan du ældes de næste 10 årene kan blive afgjort af bare nogle få minutter om dagen med start nu. Øvelse 3. Balance-nulstillingen. De fleste tror, at aldring starter i musklerne, men den begynder faktisk i nervesystemet. Efter 60 går signalet fra hjernen til musklerne sagtere. Reaktionstiden falder, og balancen svækkes. Den stille svækkelsen er grunden til, at et lille snubbel kan føre til måneder med smerte, frygt og tab af selvstændighed. Forskning viser konsekvent, at balanceevnen falder drastisk med alderen, når den ikke trænes direkte. Og her er problemet. Gåing er stort set retlinjet og forudsigbart, så det lærer ikke kroppen din, hvordan den skal stabilisere sig, når du snur dig, går til siden eller tager dig for. Det er derfor øvelse nummer 3 er balance-nulstillingen, etbeins balancehold. Den genopbygger forbindelsen mellem hjerne og muskel ved at tvinge ankler, hofter og den dybe kernemuskulaturen til at stabilisere sig i sandtid. For at gøre det trygt, stå ved siden af en stol eller en køkkenbænk. Hold den ene hånden ret over eller let berørende støtten. Flyt tyngden over på den ene foten, og løft deretter den andre foten nogle centimeter over gulvet. Hold brystet højt, blikket fremover, og standknæet lidt mygt, ikke låst. Pust normalt, og hold i 10-20 sekunder. Byt side. Gør 2-3 runder per ben, 1 eller 2 gange om dagen. For videre progression, brug mindre støtte med hændene, og læg deretter til rolige hovedbevægelser til venstre og højre, mens du balancerer. Senere kan du lukke øjnene kort i 3-5 sekunder, men bare hvis du føler dig stødig. Stop umiddelbart, hvis du føler dig svimmel eller utryg. Dette handler ikke om at briefe med balancen. Det handler om at træne nervesystemet dit til at beskytte dig. Like mærke til, hvilken side som skælver mest, og kommenter under hvilken side som føles svagest, fordi denne ubalancen afslører ofte, hvor aldringen allerede starter. Hvis du har smerter i knæ eller hofte, løft foten lavere og fokuser på kontrol. Konsistens genopbygger selvtillid og beskytter selvstændigheden. Øvelse 2. Muskelbevægeren. Efter fyldte 60 år er den farligste formen for aldring hverken stivhed eller smerte. Det er muskeltab, kendt som sarkopeni. Uden målrettet styrkearbejde kan voksne miste styrke mye raskere end de går ned i vægt, noget som er grunden til, at daglige opgaver begynder at føles tyngre, selvom kropsstørrelsen forbliver den samme. Svage muskler betyder trægere bevægelser, dårlig ledestøtte og en mye højere risiko for fald og funktionsnedsættelse. Gåing stopper ikke denne processen. Gåing opretholder cirkulationen, men det giver ikke nok belastning på musklerne til at give kroppen besked om at beholde dem. Styrke bevares bare, når muskler bliver bedt om at jobbe mod modstand. Det er derfor øvelse nummer 2 fokuserer på en af de mest kraftfulde og praktiske bevægelserne for ældre voksne, sit til stå. Denne øvelsen træner lår, hofter og setemuskler, akkurat de musklerne, som trængs for at rejse sig fra en stol, gå i trapper og forblive selvstændig. For at udføre den trygt, sit på en solid stol med fødderne fladt på gulvet i skulderbreddes afstand. Læg armene i kors over brystet eller pladser dem let på lårene.
Læn dig lidt fremover, pres gennem hælene og rejs dig sagte op. Tag en pause på et sekund på toppen og sænk dig derefter kontrolleret ned igen. Undgå dette ned i stolen. Start med 8-10 repetitioner vil etter behov og fuldfør 2-3 sæt 3-4 dage i ugen. Hvis dette føles for tungt, brug hænderne på stolen som støtte. Hvis det føles let, gør bevægelsen sagtere eller hold en let vægt ind til brystet. Studier fra medicinske tidsskrifter om aldring viser konsekvent, at enkel styrketræning for underkroppen kan forbedre muskelmasse og funktionel styrke hos ældre voksne i løbet af få uger. Denne øvelsen handler ikke om at bygge store muskler. Det handler om at beholde de musklerne, du allerede har. Vær opmærksom på, hvordan benene føles etterpå, og kommenter under, hvis det rejse sig allerede føles mere stabilt end før. Øvelse 1. Anti-aldringsfundamentet. Hvis det er en øvelse leger og forskere stadig peger på som fundamentet for sund aldring, så er det denne. Øvelse nummer 1 retter sig mod den bakre muskelkæden, sædemuskler, hofter, korsryg og kjerne, de musklerne, som er mest ansvarlige for holdning, kraft og overlevelsesbevægelser. Disse musklerne er også de første, som slår sig af med alderen, ved mange timer med sitting og frygt for bevægelse. Når de svækkes, kompenserer kroppen ved at overbelaste knæ og ryggrad, noget som fremskynder smerte og degeneration. 61 er svage sædemuskler stærkt knyttet til lavere ganghastighed, dårligere balance, lavere bentæthed og højere risiko for funktionsnedsættelse. Dette er grunden til, at mange ældre føler sig ustabile selv, når de ikke har smerter. Kroppen har mistet sin primære motor. Gåing alene reaktiverer ikke dette systemet, fordi gåing holder hoftene i et lille, repeterende bevægelsesområde. For at virkelig bremse aldringen, må hoftene trænes til at strække sig ud og støtte kroppen igen. Det er derfor, denne øvelsen er så kraftfuld. Sædeløft træner op kroppen til at generere kraft fra hoftene, samtidig som ryggraden beskyttes. For at udføre den, lig på ryggen med bøjede knæer og fødderne fladt på gulvet i hoftebreddes afstand. Pladser armene langs siden. Stram kernen let, pres gennem hælene og løft hoftene sagte til kroppen. Danner en ret linje fra skuldre til knæer, ikke svej i korsryggen. Hold i 2-3 sekunder og sænk det retter kontrolleret ned. Start med 8-12 repetitioner. Fuldfør 2-3 sæt, 3 gange i ugen. Vildt etter behov mellem sættene. Hvis dette føles vanskeligt, reducer løftehøjden og hold kortere. Hvis det føles let, øg holdet til 5 sekunder eller udfør bevægelsen endnu sagtere. Forskning viser, at styrking af hofter og den bakre muskelkæden forbedrer gangeffektiviteten, reducerer belastningen på ledene og støtter benhælsen hos ældre voksne. Denne øvelsen gør mere end at bygge styrke. Den genopretter selvtillid, stabilitet og kraft. Hvis du bare kunne beholdt en øvelse for at bremse fysisk aldring, ville det være denne. Aldring efter 60 sker ikke over natten. Den drives af 3 stille tab, balance, muskler og hoftestyrke. Det er derfor dette systemet med 3 øvelser fungerer. Øvelse 3 træner op nervesystemet dit slik, at du kan reagere og holde dig oprejst. Øvelse 2 bidrager til at bevare musklerne, du trænger for at stå, gå i trapper og bevæge dig med selvtillid. Øvelse 1 genopretter hoftestyrken, fundamentet som beskytter ledene, holdningen og ryggraden. Sammen gør disse bevægelserne det gåing alene ikke kan gøre. De hjælper kroppen din med at forblive funktionel og selvstændig. Du trænger ikke lange træningsøgter eller dyrt udstyr. Bare nogen få fokuserede minutter om dagen, gjort konsekvent, kan ændre, hvordan kroppen din ældes de næste 10 årene. Dette handler ikke om at se veltrænet ud. Det handler om at reducere frygten for at falde, beskytte friheden din og beholde kontrollen over hverdagen din. Start rolig og vælg en øvelse i dag. Læg til de andre etter hvert som selvtilliden øger. Kommenter alderen din og hvilken øvelse, som føltes mest udfordrende. Hvis denne videoen hjalp dig, lig den, abonner og del den med nogen, du bryr dig om.